Sarah Thyssen og Maiken Fruergaard, I spiller det, der nok vil blive kaldt for VM's mest spændende kamp indtil videre. Hvordan har I det lige nu? Jeg er mega ærgerlig. Jeg synes, det er så ærgerligt, at vi ikke får den til sidst. Vi har nogle få chancer, som vi ikke får eksekveret helt på, desværre. Men det er jo det, der gør, at det er sjovt at se sport. Det er jo netop, at det er lidt uforudsigeligt i sådan noget. Så jeg er mega ærgerlig. Jeg ville så gerne have spillet i morgen. Andet sæt og tredje sæt i slutningen af kampene, hvor at i andet sæt, der vinder I 22-20, og her der ender den så desværre 23-21 til japanerne. Hvordan formår I at holde hovedet koldt, hvor de ligger og kæmper om at føre? Altså i tredje, eller begge? Altså anden, der synes jeg, vi skulle have lukket den noget før. Så vi prøver hele tiden at minde hinanden om, at vi skal blive ved og blive ved og blive ved, selvom der godt kan være lidt nerver på til sidst, der man gerne bare vil have den klappet i gulvet. Så det er både glæde og en lettelse, at vi får den lukket, at vi ikke skal endnu længere ud og spille endnu flere ombolde. Til sidst til tredje, det er jo tæt hele vejen igennem, så man er jo lidt på det der niveau hele vejen igennem. Til sidst er det jo selvfølgelig lidt mere nervepirrende, for man ved, at det nærmer sig en slutning. Ja, og igen, der er også nerver på begge sider. Begge laver lidt fejl, hist og pist. Alt i alt, så vil jeg bare lige høre til sidst, hvordan det har været at spille på hjemmebane her i Royal Arena, og hvad jeg synes om tilskuerne? Ja, det har været helt fantastisk. Det er virkelig fedt at spille en onsdag formiddag, og så have så mange, der sidder og hæpper på en. Det er meget sjældent, vi gør det, så vi sætter stor pris på det. Det har virkelig været fedt. Kæmpe oplevelse.